dræbe folk. Nå, det er ham, der dræbte den ellers. Hvem gider filme? Kan du ikke gøre noget? Hvem gider filme? Okay, jeg kan godt filme lidt mere. Der går kun 2 timer og 19 minutter. Og nu vil jeg spille Minecraft. Easy go! Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg kører bare en bil. Eller jeg vil faktisk ikke spille multiplayer. Eller jo, det er op til mig. Jeg er kylling. Okay, jeg skal i hvert fald bare lige... Skyd! Jeg kan ikke finde ud af det, der spændende, ikke? Jo, jeg skulle da objekt. Og det, jeg vil faktisk prøve at lave min første plade. Hvordan går man ud? Ja, det er faktisk ikke min første plade. Hvor gør det? Ui. Nå. Hvem? Så, hvor skal vi sætte den? Jeg gider ikke optage mere. Så sluk optagelsen. Skal jeg bare trykke der? Firkanten. Ja. Nej, vent! Har du gjort det?